Er det der, der er Esbjerg også? Esbjerg stævne, det er også i januar, er det? Nej, det er februar. Er det februar? Jeg tror ikke, vi har noget i Danmark i januar. Okay, det vil sige, at ham Barry, han er bare lidt mere...
fjerne 3 point, når du ikke har givet en straf. Ja. Og så er det rigtig gode føring, jeg siger, at der skulle have givet en straf. Så skal vi fjerne det. Thank you.